Jeg har faktisk en film, du skal filme. Okay. Så har vi kvældøbet i gang. Og det er jo så Christine og Egon, der løber. Desværre disk. Vi skal have klart rundt alligevel. Ja, så fik vi med mål. Ser jo rigtig flot ud. Stadigvæk fejlfri. Ja, giver den gas her nu. Det ser rigtig godt ud. Fejlfri stadigvæk. 3 forændringer tilbage. Og så skal vi bare... Flot fejlfri løb her. Det er sjældent den hurtigste, vi har haft i dag. 32,87. I hvert fald i fejlfri tid. Næste løber her på holdet er Lilian og Simon. Det er bare sådan fuldstændig... Det kommer bare. Nej, men nu tænker jeg på... Lilian og Simon fik i gang. Det er ikke sådan, at man kan sige, at viderne løber sammen. Nej, det kan man ikke. Det er sådan lidt... Så er det kilo her for Lilian og Simon. Stadigvæk fejlfri. Ja, men det er det. Holdet ligger jo på 3. pladsen efter i går. Ja, stadigvæk fejlfri. Ser rigtig godt ud. Flot tid her også. 3 forhindringer tilbage. Sådan der. Ja, så fik vi holdets anden fejlfri hund i mål. Helle og Sofie. Det var meget rart til lige bare lige for at starte løb. Væk fejlfri her. Ej, det sker. Svære. Det skal gerne blive et mål. Desværre et disk her for Hanne og Sofie.